At Johan i en alder af 30 år valgte at tatovere sig, var måske ganske uventet, men motivet i sig selv var nok ikke så overraskende. For de, som kender Johan, ved, at han har en stor lidenskab for teknologi. I en alder af 8 år havde han en klar favoritbog, som han tvang sine forældre til at læse for ham hver aften som godnatlæsning. På den videregående uddannelse, mens hans venner ser EM i fodbold, tester Johan Linux-distributionen Knoppix 3.4, som netop er blevet lanceret. Da han tog ingeniøruddannelsen, bestemte han sig for at teste friluftslivet. Det var ikke nogen specielt god idé. Efter 5 vellykkede år i branchen, kan han ikke bare kalde sig ingeniør, udvikler og programmør. Han kan også prale af en tatovering, som er mildt sagt unik.